Ja, jeg hedder Carsten Jessen, og jeg er legeforsker ved Aarhus Universitet. Jeg har brugt 20 år af mit liv på at forske i leg, og især i, hvordan børn bruger de nye medier, altså både tv, men digitale medier, computerspil, internettet, chatkanaler og den slags ting. Ja, altså når man beskæftiger sig med leg i dag, børns og unges leg, jamen, så bliver man nødt til også at kigge på, hvad de bruger digitale medier til, fordi de fylder noget, og de fylder meget. Og vi diskuterer det næsten altid sådan, at digitale medier, de ødelægger leg. De gør, at børn leger mindre, og så bliver de i stedet for underholdt af medierne. Men hvis man kigger meget nøje efter, eller hvis man selv kender det der med at spille computerspil, så vil man opdage, at det er leg i sig selv. Det er en anden måde at lege på. Det er en anden måde at have de sociale kontakter på, nogle gange i hvert fald, men det er stadigvæk leg. Jeg synes, vi har et problem med leg i dag i samfundet. Jeg synes, vi afviser det, vi begrænser det, vi begrænser børns leg, vi begrænser unges leg, ja, vi begrænser også voksnes leg. Fordi vi lever i et samfund, som har meget fokus på, at vi skal have noget ud af det, vi foretager os. Vi skal tjene noget på det, vi skal udvikle os, vi skal konkurrere med alle mulige andre samfund rundt omkring i verden. Og lige præcis leg er der ikke noget formål med. Leg er ikke noget, vi får noget ud af. Det er ikke noget, vi tjener noget på. Det er simpelthen på sin vis spild af tid. Men det er noget, vi godt kan lide at gøre. Vi kan godt lide at spilde tiden på den måde. Når det kommer til stykket, så er det med at lege og spilde tiden på den måde, gør det, vi har lyst til, fordi vi har lyst til det, og ikke fordi der skal komme noget ud af det, jamen det er det, der adskiller os fra robotter og maskiner. Det er det, der gør os til mennesker, det er leg. Og det er et lidt underligt samfund, vi lever i, hvis vi har problemer med at give plads til, at vi skal gøre det, vi har lyst til at gøre, og konstant have dårlig samvittighed, hvis vi leger for meget, eller konstant synes, at børnene spilder tiden, hvis de leger i stedet for at sidde og læse lektier eller lære matematik og dansk.